Oliver også. Har man allerede fået pletter på det, ikke? Kan du sidde på min stol, så? Fik du første gang, Så vil jeg sidde på din. du har den på 2 gange, men hvorfor er den ikke lidt sådan længere, vel? Ja. Hvad siger Hvad du? tror du, mor kommer med? Hvad vil du have? Pust lyset ud. Kan vi så ikke lige sidde? Er det Olivers fødselsdag? Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave for, som han har ønsket sig, med dejlig chokolade og kager til. Hurra! Og sådan en fin tretal. Kunne du godt se, hvor gammel han blev nu fra? Der kommer brand ud. Ja, det gør der. Så, nu kommer mor lige med noget, så kan... Så får du lige en ske, Oliver, så går du bare i gang. Ja. Sådan. Ja. Jeg sker det bare. Ja, det sker bare der, ikke? Venter du lige? Det smager godt, ikke? Oliver, ja. Hov. Lys og flag. Skal jeg få en til? Tak skal du have. Ja. Og vi lægger den ikke i vasken måske. Hurra! Hurra! Ja. Jeg henter lige lidt mere vand. Det er Olivers fødselsdag, så Lola, han kan også få en. Kan du så have et stykke lavkage? Det er en af de højeste lavkager, jeg har set i hvert fald. Så ud. Ja. Det er en 4-5-lags Og Freja har også lavkage. fået en flag. Ja. En højt belagt. Sådan. Siger du så, Brian? Hvad? Hva? Du skal også holde køre med. Nu tror jeg, du skal flytte Derfor må man ikke lave den højere, eller hvad? din kage. Dyppede lige armen i lavkagen. Skal vi lige tage den der? Helt ned af siden på en Der er mere helt vejen. Ja. Er det ikke lettere, at du bare lige skærer? Skal jeg lige tage den der? Prøv lige at vente. Der kommer lavkager ud over det hele. Nej, Så hun kan godt skære lige noget stykke. Skal jeg have noget, der Hvad så? Ja, vi skal lige skære det. Gider du ikke have? Hvorfor? Jeg skærer den. Er du sikker? Lige Jamen over, så der gå. skærer i den. Så gå. Skal vi gøre? Nå, men du så må gør vi gerne det sætte dig sammen. under for Vi noget. gør det sammen. Sådan. Ja, vi gør det sammen, fordi det er meget hårdt at skære i det. Det er en kæmpe lavkage, du har fået, fordi du blev 3 år. Sådan. Nu har du også set en dårlig lavet. Hold da. Chokolade. Hvad tror du, hun siger? Hold da op. Så fik vi en lavkage, så var det med chokolade. Skal jeg skære noget til dig, Freja? Appelsin og sådan noget. Fra man kører til en kage, sådan to bidder. Jeg kan altså ikke spise mere. Hun var altså ikke til at lavkage. Det var en bil, den lavkage, der var helt vildt dårlig. Sådan.